Ja, kom så hen til bedstefar. Ja, kom så hen til bedstefar. Kom så. Ja, du kan godt. Ja, kom så hen til bedstefar. Ja, er det svært? Ja, kom så hen til bedstefar. Ja, kom så. Kom så hen til bedstefar. Ja, du kan godt. Du kan godt, det ved jeg. Kom så. Det er svært dem der med ned for neden der. Det er dem der er de svære. Ja. Ja. Kom så. Op og stå igen. Det var alligevel for svært.